Mathias Hebo, 2-målskytten og 2-2 mod FCK. Hvordan oplever du hele kampen? Som en tæt kamp var det, synes jeg. Både jeg synes, vi gør, at vi kan spille, og vi kunne også spille lidt mere i første halvleg, men kom rigtig stærkt ud i den halvleg, så I fortjent point, synes jeg, så det var dejligt. Du kommer lidt elegant over de 2 mål, du scorer. Hvordan føles det at score 2 i samme kamp? Jo, det er forløsning. Lad mig gøre det hver kamp, så er det rimelig tilfreds. Men det er fedt, fordi jeg synes, jeg har kæmpet med målene, og det vil jeg også godt bygge på min spil, så derfor er det sindssygt dejligt at få 2 i dag, også når det giver det point til jer, så det var sindssygt dejligt. Lige kort som midtbanespiller, der er det måske ikke det dig, man forventer, at målene normalt kommer fra, især ikke 2. Hvornår har du sidst scoret 2 mål i en kamp? Du har sagt til mig før, jeg mødte dig en gang i 17 kamp med Virum, hvor jeg lavede 2 kasser, men jeg synes, jeg der har lavet lidt målfarligt. Men 2 kasser har jeg nok ikke lige lavet hver kamp, men vi skal nok noget tid tilbage, så derfor er det ekstra dejligt at lave 2 mål i dag, også fordi jeg som sagt giver et point, og det er sagt dejligt. Nu har jeg dig selv på holdet manager derhjemme, og er det noget, der vil fortsætte, eller skal jeg skifte ud? Ja, jeg plejer at ramme steamer, så lad mig da fortsætte på mandag. En masse af mine kammerater har været rigtig, rigtig søde at holde mig på drømmeholdet, så nu skylder jeg også dem mit mål, så det var dejligt, at jeg både kunne hjælpe mit hold og også mine kammerater, plus dig på holdet, så mere af det. Det er en aftale, jeg vil holde dig på drømmeholdet, og tillykke med det 1 point.